PBU's investeringer spænder bredt, fra lokale investeringer i Danmark til virksomheder spredt rundt i hele verden. PBU investerer også i virksomheder i de nye vækstmarkeder uden for Nordamerika og Europa, som Brasilien, Kina, Vietnam og Indien. Lande, hvor der er mange etiske gråzoner. Men hvordan hænger det sammen? Hvordan kan PBU være tilsluttet FN's Global Compact og samtidig investere i virksomheder, der arbejder i lande, der blandt andet er kendt for korruption, dårlige arbejdsmiljøforhold og overtrædelse af menneskerettigheder? Alternativet til virksomhedsdialog for PBU, det er, at vi i givet fald skal sælge aktier i selskaber, der bryder internationale konventioner. Det mener vi ikke er forenligt med PBU's ansvar som en kritisk og ansvarlig investor. Dels vil vi opgive evnen til at påvirke selskabet, hvis vi sælger vores aktier, og dels risikerer vi, at de aktier overtages af investorer, der ikke har den samme etiske dagsorden som PBU. Du kan se mere om PBU's investeringer og etiske retningslinjer på pbu.dk.